Lad det være sagt med det samme. Det næste indslag her i God Sommer Danmark, det er bestemt ikke for børn og sarte sjæle. Nu skal vi nemlig indenfor i mørket. Og det skal vi, fordi det lige nu skal handle om gyserfilm i anledning af en ny biograffilm, der hedder Deliver Us From Evil, som har premiere på torsdag. Jeg siger godmorgen, velkommen til dig, Elias Elliot. Godmorgen. Den her gysergenre, det er en ældgammel genre, og sådan historisk set i forhold til gysergenren, der skal du give sådan en gennemgang lige om et øjeblik. Ja. Allerførst, så lad os lige starte med den aktuelle biograffilm, der hedder Deliver Us From Evil. I've experienced two types of evil in this life. Secondary evil, the evil that men do, and primary evil, which is something else entirely. But it also puts you at risk. Så fascinerende, at vi sådan helt frivilligt tager i biffen for at blive skræmt fra vid og sans. Altså, der er lavet videnskabelige undersøgelser om netop det, og det viser, at det er den her søgen efter at være i kontakt med sin frygt i et meget, meget lukket og beskyttet atmosfære. Fordi når du er i kontakt med den frygt, så lærer du den ligesom at kende, sådan, så hvis du møder den i virkeligheden, så er du mere forberedt på den, og så ender du ikke med at gå i frys, men er mere i stand til enten at flygte fra den, eller at kæmpe imod den, hvis den ikke er for stor i sin overmagt. Og for mig personligt, så er det også meget at gøre med det her med at være i kontakt med den her følelse, lige så vel som alle mulige andre følelser, i det her lukkede, beskyttede. Man kan ikke helt lide den her følelse, men alligevel så sidder man vil godt se, hvad der sker. Man sidder sådan og kigger imellem sine fingre. Det er forbudte, og man vil godt, og man vil ikke helt alligevel. Ikke? Og den der kontrast mellem noget, der virkelig er ubehageligt, men også er lidt rart. For det sælger også noget adrenalin og noget dopamin i gang, sådan rent fysisk i hjernen, som jo egentlig er meget rar at opleve. Og nu skal vi sådan nørde denne her filmgenre, gyserfilmgenren. Vi går sådan historisk igennem nogle af de sådan vigtigste film i forhold til gysergenren. Vi starter helt tilbage i 1896. Hvad er det for en film, man ser her? Der er vi tilbage et år efter, at filmen, som vi kender den i dag, ligesom er blevet opfundet af Lumière-brødrene. Og det er den franske tryllekunstner Georges Méliès, der ligesom er faderen til alt, der hedder den mere fantastiske filmgenre. Han lavede den her film, Le Manoir de Diable, som på dansk hedder Djævelens Slot, og den bliver set som den første gyserfilm nogensinde. 3 minutter var den. Den handler om djævlen, der manifesterer sig på det her slot, og så her, der fremmaner han så spøgelser og feer og alfer og alle mulige ting, indtil der kommer en mand, der ligesom fordriver ham med et kors. Og det er det. Og Georges Méliès, han lavede også, som er mere velkendt, den første science fiction film, som er Rejsen til månen, med det her ikoniske billede af månen med raketten i øjet. Præcis. Så sådan 3 minutter lang gyserfilm. Det er 3 minutter, det var den første. Med. Ja, og så kom der nogle gotiske film i løbet af stumfilmsalderen, men den første sådan rigtig kæmpe succes, det er 1922, hvor at tyskeren F.W. Murnau laver den første filmatisering af Dracula, der jo udkom et år efter Le Manoir de Diable. Og det var en uofficiel indspilning af den. De havde ikke fået rettighederne til at lave den. Så derfor så blev Grev Dracula kaldt for Grev Orlok. Den hed Nosferatu. Men forfatteren Bram Stokers enke sagsøgte dem for ikke at have fået tilladelse til det, og krævede, at alle print af filmen skulle brændes. Og det lykkedes næsten. Der var 1-2 print, der overlevede. Heldigvis, fordi nu kan vi se den i dag, og det er en film, der har haft en gigantisk indflydelse på gysergenren og også på vampyrgenren især. Lad os springe lidt videre i historien. Vi skal op til 30'erne og 40'erne, og der får man ligesom det her udtryk horror movie, det som man på engelsk og amerikansk kalder de her gyserfilm. Og der er der en helt bestemt historie, der forbinder sig til, det er noget med censur. Hvad er det hænger sig? Lige præcis. I England, der censurrådet der, de kaldte de her uhyggelige film, der gav de tilnavnet horrific og gav dem et H for horrific. Og det her ord horrific, det blev ligesom taget til sig og adopteret som en genrebetegnelse, horrorfilm, dengang. Og det er så også her i 30'erne, at vi får den første rigtige filmatisering af Dracula. Ja, lad os lige vende dem, fordi her der bliver der etableret nogle af de her velkendte gyser-karakterer, kan vi vel godt kalde dem, som Dracula og Frankenstein. Det ser vi i 30'erne og 40'erne. Hvor stor indflydelse får det på gysergenren? Kæmpe stor indflydelse, fordi i Hollywood, når vi snakker rent Hollywood, så indtil da, så når du har set en gyserfilm, hvor der var et eller andet overnaturligt element, så blev det altid bortforklaret til sidst med, det var bare en mand, der var klædt ud, eller puha, der var ikke noget overnaturligt i det alligevel. Det skulle altid lige punkteres. Men med Dracula, der var det en ægte levende død. Det var et lig, der gik rundt og snakkede til folk, og det skræmte livet af folk. Men det blev også samtidig en gigantisk kassesucces, og blev efterfulgt af Frankenstein, og altså Universal-studierne blev jo sådan et horror-studie. Og i 30'erne var der et gigantisk boom for horrorfilm. Alle studier skulle lave en eller anden form for horrorfilm. Det døde så lidt ud i 40'erne, desværre, men hvilket meget naturligt nok har noget at gøre med 2. verdenskrig, at folk var vant til at se rædslerne i hverdagen, og havde ikke brug for at gå i biografen for at få dem. Så i løbet af 40'erne, så døde det hele lidt ned. Men der sker så noget i 50'erne, der kommer et boom igen. Vi skal lige se hvorfor, blandt andet med den film, der hedder Body Snatchers. Ja. This isn't just an ordinary body, is it? I never saw one like it. It looks
Unused. Suddenly, while you're asleep, they'll absorb your minds, your memories. I don't want any part of it. You're forgetting something, Miles. What's that? You have no choice. Invasion of the Body Snatchers hedder den her fra 1956. Hvad er det for en gyserfilm, vi ser her, Elias? Det er udover at det er et fantastisk værk i sig selv, der har fået mange remakes og en oprigtig uhyggelig, ubehagelig film, så er der også en film, der introducerer det her lille amerikanske søvnige forstadssamfund, hvor der ikke rigtig sker noget, men under overfladen, så lurer der ondskab og hemmeligheder, og det uhyggelige langsomt siver frem gennem sprækkerne. Og det er jo en setting, som især Stephen King, gyserforfatteren, har taget til sig og nærmest gjort til sit varemærke i alle sine bøger. Den her forstadsting, hvor der er et eller andet, der lurer. Og det var ligesom Invasion of the Body Snatchers, der for det første gang i hvert fald i en stor succesfuld film introducerede det her koncept. Så springer vi til 60'erne. Der sker også noget. Der kommer, hvad man kalder for sådan gyserfilmens far, nemlig Alfred Hitchcock på banen med nogle af hans store gyserfilm. Hvad gør han for gysergenren, Hitchcock? Han gør virkelig, virkelig meget, og især med Psycho, som kom i 60. Altså, den film var jo... Det var første gang, at man som publikum oplevede, at, og nu ødelægger jeg lige handlingen for de få, der ikke måtte have set den, men at hovedpersonen, når man følger hende, at hun bliver dræbt halvvejs igennem filmen. Og at den politimand, der så overtager, prøver at opklare sagen, han dør også. Altså godt nok så bliver Norman Bates-psykopaten taget til sidst, men der er ikke rigtig nogen forløsning. Og så er der også en film, der på det tidspunkt havde et hidtil uset indhold af seksuelle undertoner og af vold, som vi kan se lige her. Og så gjorde Hitchcock så også det, at han krævede af alle biografer, at ingen publikummer måtte lukkes ind, efter filmen var startet. Og det var faktisk noget, der var kimen til den biografkultur, vi kender i dag. For indtil da, så vadede folk ind og ud af biografen, når det passede. Meget forstyrrende måske? Meget forstyrrende. Ja. Men han skabte ligesom kimen til den der gode stil, som man ligesom har i dag også. I 1968 er der også en anden film, som også er vigtig for gysergenren, Night of the Living Dead. Ja, Night of the Living Dead. Altså hvis man har set The Walking Dead eller andre af de utallige zombiefilm derude nu, så de skylder alt deres arv til Night of the Living Dead. Det var her, at den zombie, vi kender det i dag, blev introduceret for første gang. Et lig, der genopstår for at føde på mennesker, og hvis du selv bliver bidt, så bliver du også sendt til en zombie. Og så er der også en film, der havde et hidtil uset indhold af sådan meget voldsomme splatter-effekter. Altså, de spiser jo indvolde og alle mulige ubehagelige ting. Så folk var dybt chokerede, da de så den dengang. Og det er også en meget... Altså, hvis Psycho ikke har den store forløsning til sidst, så har den slet ingen forløsning. Altså, den er så sort, og den er så ond. Og det var meget uset på det tidspunkt. Men inspirationsmæssigt, altså tror jeg nærmest alle gyserinstruktører efterfølgende har en eller anden inspiration fra den her film. Vi går videre til nytårstid i 70'erne. Der skal vi se et klassisk klip fra en film, som mange nok kender, den der hedder Exorcisten. Er der ikke noget decideret morvåben i Exorcisten? Nej, det er der ikke. Men altså, djævlen, han er jo lidt et morvåben, men nej, ikke rigtig fysisk, nej, det er der ikke. Men puha, var den uhyggelig. Meget. En fantastisk uhyggelig film, og en film, den var jo en eventfilm, da den udkom. Altså, det var alle, også selv dem, der ikke var til gyserfilm, skulle se den her film, og den blev skudt i foden, at den var skyld i folk, der besvimede og kastede op, og selvmord og spontane aborter, og jeg skal give dig, skal jeg. Og den kickstartede også sådan en helt verdensomspændende gyserproduktion, fordi på grund af den succes, så skulle alle i hele verden prøve at lave en gyserfilm. Og den fik jo virkelig mange imitationer og forsøg på at gå den i bedene. Og så remakes i nyere tid. Og remakes og fortsættelser, jeg ved ikke hvad, men den originale er stadigvæk. Det er den, man skal se, hvis man har lyst til at se Exorcisten. Vi skal til 80'erne. Ja. Vi skal se et klip fra den film, der hedder Fredag den 13. Ja. We weren't doing anything. We were just messing up. Nej. Den nedskriver nærmest nogle regler for gysergenre, den her film fredag den 13. Hvorfor? Jamen, den hører til den her slasher-genre, der blev lidt grundlagt af John Carpenter i slutningen af 70'erne med Halloween, og så med fredag den 13. så blev den virkelig manifesteret i form af, at der kom de her lidt uofficielle regler med, altså det var teenager, der var ofrene, og hvis du drak, så skulle du dø. Hvis du havde sex, så skulle du dø. Hvis du røg hash, så skulle du virkelig dø. Og også de her lidt dumme teenager, hvor hvis morderne er efter dem, så splitter de enten op,
Og det er også lige før, at en af dem kunne finde på at løbe ovenpå og tage et bad, imens morderen tonser rundt nedenunder. Så det var ikke de skarpeste knive i skuffen, men det var en film, der mere gik ud på at lave nogle spektakulære mord og slå så mange ihjel som overhovedet muligt på de mest opfindsomme måder i løbet af de her film. I kontrast til den her slasher-horror, der har vi jo for eksempel Stanley Kubricks Ondskabens Hotel. Lad os lige prøve at få nogle billeder på af den, og så fortæl, mens de billeder kører, så fortæl, hvad gør denne her for gysergenren, den film her? Jamen, altså for det første var det jo pludselig en virkelig velanset kunstnerisk instruktør, der gik hen og lavede en gyserfilm, som efter min mening stadig er blandt de uhyggeligste, der nogensinde er lavet. Og som gyserfilm generelt fungerer den helt fantastisk, men så har den også så mange forskellige små lag, mere eller mindre tydelige lag i den, og har været genstand for diskussion og dissekering i mange, mange år efter. Der er jo dem, der mener, at Ondskabens Hotel enten er et metafor for amerikanernes nedslagning af indianerne, eller også, at det var Kubrick, der faktisk stod bag og fakede månelandingen i 1968, og at han ligesom afslører sig selv via den her film. Så den har også en hel historie bag sig, men hvorom alt er, så er det en sindssygt effektiv gyserfilm. Jeg får stadig gåsehud, når jeg ser det. Ja, den er virkelig, virkelig uhyggelig. Ja. Hvis man ikke har set den, så skal man virkelig gøre det, hvis man godt kan lide gyser. Ja. Lad os lige gå hurtigt igennem 90'erne. Der har vi eksempelvis Scream, vi har The Ring, du har også andre, du gerne vil nævne i 90'erne. Hvad skal man lægge mærke til i den periode her? Jamen, der er netop Scream, som du siger, fordi den tog lidt slasher-genren og vendte den på hovedet og tog lidt pis på den, samtidig med, at den formåede at være en rigtig uhyggelig film. Altså de første 12 minutter af den film er et klasseeksempel på intensitet og uhyggeopbygning. Og så The Ring, som er en japansk gyserfilm, der meget går ud på en forbandelse, der bliver ført videre. Og hvis du får den her forbandelse, så bliver du opsøgt af en pige med sådan lang sort hår, der går sådan meget unaturligt hen imod dig og fanger dig. Og hele det der koncept blev jo kæmpe succesfuldt og blev kopieret både i Vesten og i Japan. Og så til sidst i 90'erne kom The Blair Witch Project, der ligesom fik det her koncept med found footage-film, som skal forestille at være nogle optagelser, man har fundet af nogen, der ligesom er forsvundet, og så ser man, hvad der er sket med dem. Som virkelig fik sit store gennembrud med Paranormal Activity, men her der begyndte den at komme ind i folks generelle bevidsthed. Så den skal i hvert fald også med. Sådan. Og nu kan man altså gå ind og se en helt ny film, som også placerer sig i gyserfilmgenren. Ja. Deliver Us From Evil hedder den. Elias Elliot, det var en fantastisk gennemgang, virkelig spændende. Tusind tak for besøget. Lige om lidt så får du en omgang helt friske nyheder her på TV2, og når vi er tilbage, så skal det handle om det flystyrt, som alle medier skriver om i øjeblikket. Det gør vi naturligvis også. Vi behandler sagen omkring efterforskning af det flystyrt, som altså er styrtet ned i Øst-Ukraine. Det er efter en omgang nyheder, hvor der er meget mere på Sommer Danmark. Vi ses.